Yes, så fik jeg tømt det første hukommelseskort. Så det her, det er vist opladt, men det putter lige nu. Det kan godt være, fordi når man er blevet så søvndrukken, så bliver man sådan helt diffus og forvirret. Så jeg er kommet i gang med at uploade, så det vil tage et par timer der. Så jeg har glemt at slukke varmen. Det tænkte sådan nogle irriterende ting. Der er fuld knald på varmen. Skal tjekke det to gange. Så det godt skal have nok søvn, fordi man går og laver sådan nogle mærkelige ting. Når man ikke har sovet nok, så. Men jeg kan ikke ligge og sove til klokken efter 12 middag, fordi så kan jeg jo ikke sove næste dag. Så må lige prøve at holde den kørende. Jeg skal også gennem den her tid her. Jeg skal gennem den her januar måned og gennem resten af vinteren her. Så hvis det der train simulator kan hjælpe mig med det, så er det fint nok. Så der står mit saftevand. Så jeg vil lige lave, jeg for eksempel nu tager jeg mit saftevand, skal jeg altså passe på, for det kan altså godt ske, at den glider ud af min hånd og rammer ned i min computer eller sådan noget mærkeligt noget. Men det her video er selvfølgelig mest om min train simulator på dansk, men jeg snakker også om alt muligt andet, mens jeg kører tog og sådan noget. Så var det ikke meningen, det var meningen, at jeg bare skulle lave noget video, hvor jeg kører den train simulator, så jeg snakker lidt på dansk og så. Jeg snakker på sådan noget mega dybt personlige ting og sådan noget. Det er så mange timer, jeg har snakket, så noget har jeg jo sagt på mit video. Det er bare at lave sådan noget hyggevideo. Ved at uploade den der store gaming video på 32 GB, den kommer altså til at blokere. Når sådan en der på 32 GB uploader, så blokerer den altså. Ikke at blokere, men den bremser uploaden for alle de andre der, så det vil tage dobbelt så lang tid nu udover. Tage mange timer før jeg er færdig. Så jeg vil lige gå videre med det næste hukommelseskort, det der. Til mit JVC-kamera. Der er så kun to videoer på det. Jeg har heldigvis fået skrevet ned, og så næste. Det er for det her kamera, DJI her. Så er der et pocketkamera mere med 8 på. Og så er der masser af video på det, så er 10 videoer på det her også. Jeg har også lavet de her små her. Så jeg vil lige fortsætte med det. Så det kommer lige til at så regner man måske klokken halv 12 eller sådan noget, kunne jeg køre igen. Skal i hvert fald lige have styr på det her. Mange videoer.